Hej alle sammen, velkommen til. Jeg er en helt ny YouTuber, og jeg vil gerne have, at I vil se med på mine dejlige videoer. Jeg håber, I kan høre mig, fordi det er første gang, jeg optager den her video. Så lad os begynde på en let's play her. Den skal hedde... Boss Gamer Boss. Så vi tager den survival. Og jeg laver den her video i 20 minutter. Nu skal den lige loade. Sådan der. Okay. Først... der er en hest. Det er en familie. Jeg siger, vi tager derover. Vores plan er, vi skal finde et godt sted. Altså, en rimelig godt sted. Så vi kan have noget gear. Altså ikke lædergear, men iron gear. Ja, nu vil I høre, hvorfor jeg er en ny YouTuber. Jo, jeg har set masser af videoer, som der er kendt, som der hedder Saki, Versinger. Det er man del. Og alt det der kendte YouTuber. Nej, jeg har ikke glemt det. Jeg har ikke lidt så meget liv. Der er en granit her. Masser af granit. Jeg ønsker, man kunne lave noget granit ud af det. Granitfag eller noget. Eller noget med granit. Værktøj. Jo, så kommer der også en presence. En serie her. Jeg ved ikke helt. Der er nogen, der ser med på min kanal, men det håber jeg i hvert fald. Jo, den bliver populær, ligesom de andre kendte YouTuber. I må være meget venlige. Skriv noget i kommentaren, hvis I vil det. Lad os lige gå ned i mine. Okay, vi bor her i et stykke tid, indtil vi har fundet noget godt gear, og så laver vi noget godt, et godt sted, så vi kan bo. Og jeg er lidt ny på den måde. I må gerne like denne video, hvis I kan lide den. Eller sætte en dislike. Jeg er faktisk ligeglad. Men helst en dislike. Nej, like den. Tak, please. Og like den. Hvis der er nogen, der skal synes om den. Og det hedder bare Boss i spillet. Se, det hedder Boss. Lige her.
Så lad os få skaffet noget mad. Og så ser vores koordinater minus. Sådan, det er vores koordinater, hvor vi er. Eller hvor vi var. Se, nu dør jeg sult. Allerede på en første dag i Minecraft. Ja, der er blæksprutter. Kan I se nogle køer? Jeg kan se heste hele tiden. Men det er ikke hvorfor. Det er en hesteafdeling. Jeg gætter på. Hvis I kan... Altså, I må vel meget gerne, hvis I vil skype med mig eller noget. Jeg er faktisk ligeglad. Det her er en episode på vores lille dating her. Nej, det er en joke. Det var en joke. Min lille Minecraft Minecraft video. Så, og jeg blev kendt ligesom de andre YouTuber. Brian from Danmark. Hvis I kender ham, det gør I nok. Fordi han er også kendt. Og grisen her. Og der var en til. Kan I se mere? Kan I se nogle ønsker? Fanger dem. Lige nok det der. Til at lave en bog eller noget. Det er faktisk ikke. Kæft, det tager lang tid. Jo, nu vil jeg gerne. Klokken er sådan 12 om eftermiddag, eller noget, jeg ved ikke helt. Så bare begynde at være normal. Så er I på hard, men normal. Jeg plejer at sætte mit på hard, fordi det er mega let at spille på computeren end på Playstation og Xbox og alt det. Jo, du skal I se. Vi skal lave noget rigtig fedt. Nu fandt vi vej tilbage. Skal jeg lige. Giv mig nummer. Men den er første episode på mit Minecraft var cirka 10 minutter. Og det vil jeg gerne lige prøve, fordi... Eller, ja, det vil jeg bare. Og der var en gris. Der er gris? Eller, hvad kalder man overhovedet en gris? Slut noget, når der er flere. Jeg ved faktisk ikke. Jeg er 15. Jeg skal også lige fortælle hvor gammel jeg er. Jeg er 15 år gammel. Jeg bliver 16 her i år. Altså, om 5 måneder. Hvis jeg kan sige det. Og jeg er god til at spille Minecraft. Og jeg er en vagt på en present server. Jeg skal nok give IP'en. Når den er bygget færdig. I tænker på, hvorfor siger du det? Jo, fordi den er ikke helt bygget færdig endnu. Altså derfor. Og så vil jeg gerne lige se her. Jeg skal lige gøre det udenfor. Og hey, en dejlig dag. Og hvis I ser med, så mange tak for en dejlig video. Det er min første video det her. Og jeg skal se den lige om lidt, når den er færdig. Hej hej. Og en dejlig dag.